Hvad laver du mig? Hvad laver du den har du? Disciplin. Husk det. Det var jo en, altså, en stor opgave at komme ind til, til ham, men jeg synes nu, det gik okay. Han mistede selvfølgelig skallen efter en enkelt eller to kampe, tror jeg. Og så var vi selvfølgelig væk fra turneringen. Det gik rigtig godt på et tidspunkt. Så var der lige på episoder på en bane, og så gik det rigtig, rigtig dårligt. Så jeg faktisk formodet at tabe hjelmen igen herude i halv. Det har jeg gjort mange gange ud den her halv. Jeg tabte faktisk hjelmen endnu en gang. Så det, hvis jeg skulle analysere ud for det, så vil jeg sige, at det er totalt mental kollaps. Hvor jeg stort set havde lyst til at fjerne hele halen på et tidspunkt. Men sådan er det. Jeg åbenbart ikke, jeg er ikke blevet ældre på den konto. Det var ligesom forventet. Blev sur over serverne og ville lave finter og maskeringer på det hele. Så det var fuldstændig som forventet. Men altså, han spiller jo stadig fornuftigt, slår godt til den, men han har lidt med stemmeskridten. Han er blevet lidt stiv i benet, så han kan ikke helt komme frem til bolden længere. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til de her turneringer, der er. Der står sådan to plader derude med sådan to streger på. Havde de været stillet op, så havde jeg ikke tabt den kamp. Lad os bare sige det sådan. Det er jo rent... jeg ved ikke, var det Wimbledon, jeg var med til, eller et eller andet. Sådan er det jo. Man kan jo stå på banen og være fuldstændig prisgivet. Det er jeg bare ikke til. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg taber fuldstændig hjelmen. Yes! Det er sjovt at prøve at spille med de her spillere, og mærke, at altså, hvis bolden ikke lige ligger helt, hvor de skal, så bliver man satme straffet hurtigt, og det kan gå rigtig, rigtig stærkt. Så især den her servesituation. Altså, man kan være fuldstændig prisgivet. Altså, man kan jo synes, man kan alt, men man kan bare ikke gøre noget.